I nogle plastikprodukter er der giftige farvestoffer og blødgører, som kan være hormonforstyrrende. Og der bruges såkaldte flammehæmmere, som ofte er ekstremt giftige og kræftfremkaldende. Det vil sige kemikalier, der er i plastikken fra starten af. Derudover er der vektoreffekten. I havet flyder der masser af giftige kemikalier rundt. Og når der så kommer et stykke mikroplastik forbi, vil kemikalierne klæbe sig til plastikkens overflade. Mikroplastikken vil altså suge de giftige kemikalier til sig som en svamp, og hvis den så bliver spist af en fisk, så vil mikroplastikstykket virke som et transportmiddel, altså en vektor, af kemikalier fra havet og ind i fisken, hvor de giftige kemikalier kan søge ud i fiskens væv.